Jamen, se lige en gang. Jeg er næsten i fuld vintermundering. Jeg mangler bare lige en halsedisse og et par handsker. Så havde den altså været helt hjemme. Men det er også fordi i dag, der er det ret koldt. Helt præcist, så er det 10 grader, som jeg også kan se på billedet der. Men hvis man går ned og kigger, så føles det som 6 grader. Det vil sige, at vi skal klædes på, som om det er 11 grader, altså 5 graders reglen. Og der vil jeg altså have en lille vindstopper på. Jeg har stadig kun 2 lag. Ingen halsedisse, mest fordi det ikke blæser. Men ellers så havde jeg havde det blæst, så havde jeg taget halsedisse på. Ingen tvivl. Jeg havde simpelthen at fryse om halsen. Så mangler egentlig også bare et par sko, så er vi dem, der er stukket af. Jeg tror, det bliver Tempo Next Procent i dag. Sidste gang, der blev det jo Invincible 3, så jeg tænker, at den her gang, nu hvor at Tempo Next Procent tabte, så må de komme ud og blive luftet. Det er 6, det føles som 6 grader derude, jo. Er det der ikke, er det der okay? Ja, det er rigtigt. Det finder vi ud af. Vi ses. Du får det varmt. Ja, det vil tiden vise, men man kan også sige, se på den anden måde, så er det altid bedre at have lige lidt for meget på, end lige lidt for lidt. Ah, man kan så sige, at på korte ture, der gør det ikke så meget, men havde det været en lang tur, så havde det været bedre at have det den vej rundt, så jeg kunne tage lidt af, i stedet for at begynde at pisfryse. Så bliver man nødt til at sætte farten op, nemlig. Det er jo ikke altid, at det er helt hensigtsmæssigt at sætte farten op på sin løbetur. Men uanset hvad, så er det altså det her, vi løber afsted i lige om lidt. Nu skal jeg lige have GPS. Åh, den var der. Er jo race week i den her uge, så det vil sige, at jeg skal altså kun løbe allerhøjst 40 km. Så det er også derfor, at der ikke har været nogen video de sidste 2 dage. Så den her tur i dag bliver også bare helt rolig. Fokus er at restituere så meget som muligt. Sådan så når vi står på søndag, så er klar til at give den maks gas. Anden ting, det er faktisk, at vi er kommet til at møde Hasse på den her morgentur. Det er ikke sikkert, men hvis vi er heldige, så passer det med, at vi møder hinanden sådan halvvejs ud til arbejde. Han skulle løbe lidt længere i dag. Banditti! Hej Putte! Hej du! Hej! Godmorgen! Det er Marlies bedste ven, og måske endda også kæreste, hvis man snakker hundsk, det ved jeg ikke. Men Banditti og Marlie, vi går altid tur, i hvert fald et par gange om ugen, sammen. Så det er også lidt hyggeligere, i stedet for at man skal gå der alene. Gerne over på den anden side, men igen, der er stadig det der vejarbejde dernede. Men Hasse, hvis han kommer løbende imod mig, så er det altså over på den anden side. Det er derfor, vi skal derover, for ellers så er chancen for, at vi misser hinanden ret stor. En lille stride, det er nødvendigt. Jeg gider simpelthen ikke stå her og vente. Åh, ja. Jeg mærker, at man lever lidt igen. Jeg har lige fået en sms fra Hasse, hvor han siger, at han er ude ved arbejdet, så jeg tør nok godt sige nu, at vi møder Hasse på den her vej. Ja, sjovt nok, det er Roskildevejen, men lige om lidt, lige nede med de lyskryds, der er dernede, der tænker jeg, at han kommer løbe fuldstændig samme sted som sidste gang. Ej, jeg synes ikke, jeg kan se ham endnu. At det først bliver nede ved det næste lyskryds. Hvad sagde jeg? Hasse, han har lige krydset lyskrydset dernede. Og hvad, jeg ikke har en god stedsans, men tid! Det er lidt bedre til, åbenbart. End at lægge tasken. Sådan. Hvilken vej? Et styks bank. Der gik snak i den, så det er ikke meget, jeg har fået filmet. Men det er turen. Kasse og jeg, vi løber og snakker lidt om Kullermand. Vi skal jo begge to op og løbe 20 km trail op i Sverige. Men jeg har faktisk fået tilbudt en 100 km billet, som jeg går lidt og overvejer. Og Hasse siger jo, at det skal jeg bare gøre, så ja. Nu skal jeg lige kigge på ruten og lige undersøge det, bare lige i dag, og så tager jeg en beslutning i aften. Men jeg kunne fandme godt tænke mig det. Prøv lige at se, der er simpelthen hjemmebagt og hjemmebragt morgenmad, ost. Og der var også hjemmelavet honning, var der ikke? Hvor ja, den hjemmelavet. Nej, du har da vel ikke lavet osten? Nej, der er min, hvad hedder den, nevø. Nå, den er hjemmelavet? Ja, hvad satan? Hjemmerørt smør og honning. Kan betale sig at ansætte en DJ på alle arbejdspladser. Det er meget lækkert. Vi får tit morgenmad henne, og nogle gange kommer der også lidt slik og lidt godter og alt muligt. Og der er resten af timen, der er Bo, der er Sten og der er Troels. Godmorgen, drenge. Godmorgen.
Det undrer jeg sikkert over, hvorfor jeg har næsestrip på, og det er fordi, jeg har klippet negle, så jeg kan faktisk ikke få fat i den overhovedet. Og jeg har ikke helt tænkt mig at skulle spørge en, om de kunne fjerne den, så lige nu, der må den lige blive siddende. Og imens, så laver jeg altså lige en proteinshake. Og så er morgenmaden serveret chia boller med hjemmelavet ost. Ja, og en banan selvfølgelig. Det er sgu en fyldt taske, fordi jeg har ekstra sæt tøj i, og jeg har hernede også der min computer. Jeg skal arbejde hjemme i morgen, så den er nødt til desværre at komme med hjem. Sådan er det. Nu hvor tasken er åben, så kan jeg jo lige så godt tage mine næsestrips ud. De skal selvfølgelig på. Så har I prøvet vores næsestrips inden for Løbeakademiet af, så synes jeg, I skulle hoppe ind og give dem et forsøg. Og jeg er faktisk begyndt at sove med mine som fast inventar. Det er bare ret rart at ligge der om aftenen og kunne falde i søvn, trække vejret ordentligt gennem næsen, og så ikke vågne op om morgenen heller. Og så bare være fuldstændig stoppet i halsen eller tør. Det er simpelthen det værste. Og det hjælper de altid imod. Jeg er faktisk også ved at løbe en lille smule tør. Der er der ikke til særlig mange løbeture her. Så må jeg hellere lige spørge chefen derhjemme, om jeg ikke må snuppe en ny pakke. Ah, det her, det er da et lidt andet vejr, vil jeg godt have lov til at sige, end i morges. Der var det jo sat med overskyet og alt muligt. Her der er solen frem og blå himmel. Men jeg kan godt mærke, når det blæser, så er det faktisk stadig en lille smule koldt. Jeg har ikke taget vindjakken på, simpelthen fordi det er trods alt for varmt til, selvom det også blæser. Jeg fik også sovet lidt på, om jeg skulle melde mig til det der 100 km race. Og efter også at snakke lidt med Christine, tror jeg, at den bedste løsning nok er at lade være i den her omgang. Simpelthen fordi, at der mangler jeg altså noget volumen og noget træning hen imod. Så jeg skulle heller ikke ødelægge mig selv. Det kunne bare være lidt sjovt. Men det skal nok ske en anden gang. Jeg synes også, at turen den føltes bare en lille smule let, men jeg kom til at kigge op på planen. Det er fordi, jeg har medvind. Jeg kan se, der er fin medvind. Den vej ud over Roskildevejen. Ah, det når jeg sgu ikke det her. Den er lige skiftet til grøn. Ah, det går ikke lige så godt. Det har været rød lyskryds. Alle lyskryds, der har været indtil videre. Åh, det var faktisk ret tæt på. Jeg nåede lige at komme op, så blev det rød. Så nu kan jeg bare få lov til at få hele møllen af biler, der skal køre, før jeg kan få lov til at løbe over. Jeg synes nok, der var et eller andet, der lød lidt mærkeligt i min taske. Jeg har så glemt at lukke låget, så det er lige før, jeg tabte mit medarbejderkort, min medicin og min pung. Det var lige før, hele muletjavsen, det var røget ud. Og hvor er min husnøgler? Ah, de der. Jeg tror ikke, at jeg har tabt noget, men det kunne meget vel være sket. Jeg får lige lynet. Yes, vi fortsætter simpelthen med de røde lyskryds. Jeg kan mærke, at det er en fuldtræffer. Det er ren rød hele vejen hjem. Der er ikke så meget der. Endnu et. Man skulle næsten tro, at jeg gør det med vilje. Men det gør jeg altså ikke. Det er også lidt irriterende, fordi at hvis man rammer alle de røde lyskryds, så kan man hurtigt lægge en 8-9 minutter til sin løbetur. Det er bare lidt irriterende, når man bare gerne vil hjem. Her. Et styks fuldtræffer. Alle lyskryds på vej hjem, de var røde. Ikke særlig godt, men nu er vi snart hjem. Nu kan jeg se nogle svister. Jeg fandt lige Kirstine på vejen, eller det vil sige, hun havde sendt en snap af, hvor hun var. Så jeg vidste godt, hun var over i Silvan. Og Kirstines nye On running sko, skal vi lige kigge på dem? Og det er altså dem her, som Kirstine har valgt. Og det er altså en Cloud Boom Strike Orns Race sko, eller i hvert fald en af dem. De har jo nogle stykker efterhånden. Så den har Kirstine lige fået tilladet sig og shoppet lidt. Det kan man heldigvis også. Og hvis I kunne tænke jer lidt ekstra rabat ind hos Top for Running, så kan I jo bruge min rabatkode Jonas Runner, så får den lidt ekstra rabat. Og Kirstine og jeg, vi har faktisk en konkurrence i den her måned, hvor der er et par sko på højkant. Så lige nu ser det ikke så godt ud for mig, vil jeg sige. Desværre. Jeg har egentlig ikke lige fået vist jer turen, men det var jo egentlig bare hjemme fra arbejde. Der er også blevet gjort en lille smule klar, det er fordi Martin og Michelle, de kommer her lige om lidt, og jeg har mega travlt, for jeg skal i bad, skal også have redigeret videoen, og jeg har faktisk kun et kvarter. Så det når jeg selvfølgelig ikke, men jeg kan komme så langt, som jeg nu engang kan. Og det er egentlig fordi, vi skal spise lidt mad, og så skal vi planlægge vores Malaga-tur. De skal med til Malaga og løbe Malaga halvmarathon, så der er lige lidt planlægning, der skal laves der. Så det bliver også super hyggeligt lige at se dem. Så tusind tak, fordi I så med. Giv videoen et kæmpe like. Det er simpelthen så vanvittigt, så mange likes, der er kommet her på de seneste videoer. Det er det er ret vildt. Og selvfølgelig også at subscribe til kanalen, hvis du ikke er subscribet. Det hjælper
utrolig meget. Så vi ses bare i næste video. Og næste video kommer til at blive shakeout run med Top for Running. Og så kommer der altså race day vlog, race day livestream måske. Og selvfølgelig også et Insta 360 point of view fra CPH Halvmarathon. Så der er en masse videoer i vente, og jeg glæder mig.